Hej, Alex. Goddag. Hej. Tillykke med titlen som Danmarks værste bulehaj. Hvad siger du til det? Garanterer du så også, at man har et proveny på cirka 2 milliarder, som der står? Jeg tror, du tager fejl. Jeg brugte ikke det udtryk, jeg faktisk... I morgen torsdag vil det primært holde tørt, men ser vi frem på fredag og lørdag, daler temperaturen, og vi vil få en hel del regn. Jamen altså, hvis man skal beskrive stemningen herude i Københavns Lufthavn, så er det vel måske bedst at sige, at det er en glad. Nogle norske kommentatorer vil måske endda sige euforisk. Men selvfølgelig, Helle, hvis du ikke elsker din mand mere, jamen så må du tage en beslutning. Og den beslutning er, det er at være ærlig. Det er ikke nemt i livet, men det bliver... Hør nu her, nu skal du dreje dine øjne og dit hår. Ja, selv op. Men hernede, prøv at se det her. Ja, ja, ja. Det er skønt. Det er fantastisk. Det er skønt.